Halalslagtning i Danmark er ikke anormalt. Kyllingen her er for eksempel slagtet halal, og det kan man se på mærket her. Halalslagtning foregår for eksempel på slagterier som Danpo. Men foregår slagtningen egentlig halal, altså lovligt ifølge islam? Vi tager nu på gaden i Aalborg for at undersøge, hvad muslimske forbrugere egentlig tror, at det her halalmærke står for. Hvad betyder det? Det betyder, at det er halalslagtet, så det kan godt spise. Ja, og der står det også på arabisk her, og det står også på dansk. Det kan du se her. Det står halal. Der skal jeg sige bøn, før du slagter. Hver enkelt dyr, og så hver gang, når man slagter, så siger man Allahu Akbar. Dyrene helst skal slagtes hver for sig. Man må ikke slagte dyrene foran hinanden. Så de kan mærke det, de kigger på hinanden og sådan her. Jeg synes, det er sådan for det. Nej, det må man ikke. Det er slet ikke, det skal ikke bedøves. Når vi slagter dyrene, bedøves ikke. Og du er sikker på, at det viser den måde, man gør det på? Ja, det danske, det lever det i hvert fald ikke. Det gør det i hvert fald ikke. Det er alt slagtet danske, det tror jeg ikke, det lever, det står der. Det tror jeg ikke. Så du tror ikke, at dyrene bliver bedøvet? Nej, det tror jeg ikke. Det er altså, hvad folk på gaden siger, men lad os lige se, hvad der egentlig står i Koranen. I muslimernes hellige skrift står der: hør folk, spis fra jorden af det lovlige og gode. Men er det i overensstemmelse med, hvad halalmærket står for hos Danpo? Det undersøger jeg nu. Jeg vil nu demonstrere, hvordan Danpo slagter halal ifølge slagteriet selv, og sammenligne de metoder med, hvad der står i Halalguiden her, der er lavet ud fra Koranens forskrifter. Halalguiden er nemlig en undervisningsbog i muslimske kostregler til både danskere og muslimer. Så er jeg klar. Lad os se på, hvordan Danpo slagter halal ifølge deres hjemmeside. Og ifølge mailen her, der kommer fra deres informationschef Søren Bisp. En muslimsk medarbejder fremsiger en bøn over alle slagtedyrene, inden slagtningen begynder tidlig morgen. Men i Koranen står der: spis der af kødet over hvilket Allahs navn er påkaldt, hvis du tror på hans tegn. Kyllingerne hænges så op i fødderne. Og derefter dyppes de i et strømførende vandbad. De 60 volt bedøver dem en efter en. Og det til trods for, der i Halalguiden står: dyret bør ikke bedøves eller lammes før slagtning. Når slagtekyllingen så er bedøvet, får den halspulsåren skåret over, hvorefter den så forbløder. Det stemmer overens med Koranen og Halalguiden, hvor der står: kniven skal være så skarp, at den i et snit kan gennemskære halspulsårer, luft og spiserør. På Danpo slagtes der op mod 8.000 kyllinger i timen. Men i Halalguiden står der: et dyr bør ikke slagtes i overværelse af andre dyr. Der er altså flere elementer af Danpo-slagtningen, der ikke er rigtig halal, altså lovlige ifølge Koranen. Og selvom Koranen altså kan tolkes på flere forskellige måder, ja, så bryder Danpos udgave af halalslagtning altså flere af de krav, der er opstillet i både Koranen og i Halalguiden. Spørgsmålet er så, hvad forbrugeren egentlig kan bruge halalmærket til.